God onsdag. Det er så årets længste dag. Onsdag den 21. Det var en klar, så der lige lavet en video. Men det video, det er noget til mit økonomisk krisevideo. Jeg har set, da i maj faldt inflationen kraftigt. Forbrugerpriserne var i maj 2,9% højere end samme måned sidste år. Så den der inflation er faldet meget, men altså næsten 3% er altså stadig meget. Det betyder altså også, at de høje prisstigninger, vi har haft de sidste 2 år, det er de fortsætter. Så priserne altså falder altså ikke. De høje priser, de vil bare stabilisere sig nu og stige en lille smule ekstra. Så det er jo så et problem på sådan en som mig, der er på en lav førtidspension. Førtidspension bliver jo reguleret måske 1% om året eller 1,5% eller sådan. Så derfor, selvom inflationen er under 3% nu, jamen så vil min købekraft vil falde stille og roligt, som årene går. Så der er et problem, når man lever af sådan en indkomst, der kun bliver reguleret meget lavt. Jo. Så det er jo rigtig godt, at inflationen er på vej ned. Jo. Så det er jo ikke alting, der er bare. Så der er nogle ting, der bliver ved med at stige, måske elektronik og computerchips og computer og sådan noget. Jeg tror stadig, der er en masse leveringsproblemer på computer og computerchips og sådan noget. Jeg kan se det på Elgiganten, jeg følger priserne på gamerlaptops på Elgiganten, så jeg kan se, det er enormt lange levering. Tider de først leverer helt til august nogle gange. Nogle gange er der flere uger og måneder til, før de der computer, de annoncerer, de kan sælges online. Så jeg tror, at priserne også er mærkeligt. Det er et halvt år siden, at 13. generations computer kom ud. Der er ikke rigtig kommet sådan rigtigt, nu sådan rigtigt slået igennem. De sælger stadig 11. generations. Intel Core 11. generations computer sælger de stadigvæk. 12. generations computer er ikke faldet og sådan særligt nu. Så med det er efter de der mange år med coronavirus, det der globale forsyningskæde er blevet forstyrret og sådan noget, med billige varer fra Kina og computerchips og sådan noget. Trusler med Kina måske at invadere Taiwan og sådan noget. Taiwan ligger der kæmpe de der computerchipsfabrikker. For eksempel Navita GeForce får lavet deres computerchips. Taiwan, der hedder TSMC, Taiwan Semiconductor Corporation eller andet. Så de vil bygge en masse kæmpe nye fabrikker i Arizona, USA. Inden Kina invaderer Taiwan jo, så ryger de der computerchips, så de vil bygge nogle kæmpe nye, også i Tyskland bygger Intel også kæmpe, og Israel også. Intel har computerchips på fabrikker i Israel. Så men det er i hvert fald rigtig godt, altså det er jo super godt, inflationen ikke er 10% nu og sådan noget, så altså, toppen er kommet af. Så det er nu inflationen så på vej ned mod de 2%. Så det er jo en rigtig god, rigtig god nyhed. Det gør, at de der rentestigninger på boliglån og sådan noget bliver dæmpet. Og der kommer mere ro i det. Der er folk, der nærmest er ved at skal gå på hus og hjemme, fordi deres boliglån er jo stedet meget jo. Og det er så prisfald på elektricitet og brændstof, der gør det. Det sætter en tyk streg under, at de værste måneder med galopperende høje prisstigninger er et godt stykke bag os. Til sammenligning lå den årlige prisstigning i forbrugerpriserne 5,6% i april. Så der er altså lige noget, der er sket nu. Der lige kommer under 2,9%. Så det kan være her i juni, der bliver der måske kommer ned omkring 2,5%. Så begynder det at ligne sig sådan lidt normalagtigt jo. Når inflationen kommer ned omkring 2%. Det gør det måske til efterår, men det er jo stadig problem, altså inflation på 2,5% er jo stadig et problem, hvis man kun får 1% om året. Altså forrige år fik jeg slet ikke noget, jeg fik 19 kroner før skat eller sådan.
I år fik jeg noget med 400 før skat, det var sådan 400 brutto, som jeg fik 200 om måneden. Så det lyder rigtig mange penge, det er altså bare ikke, fordi min husleje stiger lige så meget. Min husleje stiger også 2-3% om året. Huslejen bliver reguleret en lille smule op hver år. Jeg bor i sådan noget almennyttige boliger, der bliver huslejen bliver fastsat efter omkostninger. Så min husleje er også stadig 200 kroner om måneden, så det, min huslejestigning har taget mine de der ekstra penge. Så jeg har ikke nogen ekstra penge til rådighed, så, og så priserne på varer stiger også det hele tiden. Ja. Så men nu, har jeg, nu er jeg snart 60 år, jeg har ikke så mange år tilbage i livet, så jeg skulle leve sådan her. På den måde i næste 40 år eller så, så bliver altså et problem på dem, som er på førtidspension, som er 40 år gammel og sådan noget, som skal leve med penge, der kan købes mindre de næste 30 år, indtil de skal på en endnu lavere folkepension. Men der er mange hundrede tusind mennesker på en lav folkepension, så politikerne de vil blive presset til at handle. Der er jo mange hundrede tusind mennesker på folkepension, som ikke har store formuer, sådan noget, når de ikke kan begynde at betale deres høje husleje og sådan noget. Så vil politikere de blive presset til at handle og hjælpe dem økonomisk. Altså noget på mange ældre boliger kan jo snart koste nærmest 10.000 kroner om måneden. Jo. Sådan en lille torums ældrebolig på 65 kvadratmeter kan godt koste op imod 10.000 kroner om måneden. Altså. Altså så måske er sådan en ældrebolig, der er lidt bredere i døren, så man kan komme rundt med en kørestol. Jo. Altså, hvis jeg nu sad i en kørestol, så ville jeg have svært ved at komme ud på mit toilet og sådan noget. Så det er derfor, de laver sådan nogle ældreboliger med døre, som er lidt ekstra brede, og for eksempel, hvor der ikke er nogen, nogen dørtrin og sådan noget, som kører rundt. Så nu er der 80, som går måske en smal, ikke en elektrisk, men sådan en smal kørestol, vil jeg nok kunne komme igennem her. Ude, hvad jeg kunne komme over der på en eller anden måde der. Så der er nok håber nogle år også derfor, at man burde komme mere ud sådan på det. Man ved altså ikke, om man sidder i en kørestol om 5 år eller sådan noget. Så vil jeg i hvert fald nok fortryde alle de mange år, jeg ikke har givet at gå en tur. Som i dag er der en flot sommer. Jeg kunne godt gå en tur ned i skoven, og så det gjorde jeg, gør jeg så ikke. Jeg vil spille noget mere Farming Simulator, så vil jeg gå i bad bagefter. Og på BMA, jeg synes, der er ulækkert lummer, der varmt, og synes ikke, der er rart. Der er 29 grader, så jeg synes ikke, der har været rart her eller udenfor. Så jeg har ikke lyst til at gå tur af det her ulækkert lummer, varme vejr. Så. Så jeg vil stoppe videoen.